bevæg. Tryk og baglæns, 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 baglæns først. Spurt, kør, spurt, tryk, kom, bevæg dig. Og baglæns, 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 og spurt. Godt derovre. Det er de hele tiden opsøger nyt rum at spille på. Så når jeg afleverer der, så er håndbold altid, hvis vi bliver hængende herinde, så har man dårlige forudsætninger for at spille videre. Så når jeg afleverer bolden her, så arbejder jeg rigtig hårdt tilbage. Og så og meget længere ind at stå. Meget længere ind at stå. Jeg afleverer på 12 meter lige nu. Meget længere ind at stå. Ind og ramme sådan her. Så sætter du mål, dreng. Så sætter du mål. Jeg vil have det samme mål. Var det en klæde, jeg kan starte med en højre bak og en venstre bak. Nu er det bare lige en får lidt til at måle drenge. Vi spiller næsten midtbane i fodbold lige nu. Sætter på. Sætter på. Afleveringsteknik. Fransk kryds. Spiller hele tiden fransk kryds og hele tiden til en ny side. Det vil sige, spiller den derover. Der. Spiller den der. Og så kommer du over midten. Så afleverer vi hele tiden tilbage til den retning, vi kommer fra, og løber i modsatte greb. Det vil sige, hvis venstre bakken kommer, vi har spillet fransk kryds, du går røgn herover. Kom, og du går bare i køen. Yes. Fransk kryds, der, retur til egen kø, stop, kom over her, du kommer fra krydset nu, kom bare, længere ind, og retur til din egen kø. Og det var i modsatte køn. Så vi har afleveret hele tiden tilbage til den side, vi kom fra. Det vil sige, at der kommer hele tiden fransk kryds til den ene side. Jeg kommer over midten, afleverer tilbage til min egen kø. Ny spiller over midten, afleverer tilbage til egen kø over i modsatte vej. Vi prøver lige lidt langsomt til at starte og se, hvad der sker. Du starter med at spille fra. Lige når jeg vil sige, starter. Kør. Fransk kryds.